opdrætter Stuteri Uno Rønde, og hun er jo lavet på en sølvmedalje hoppe. Her ser vi jo prototypen på fremtidens dressurmodel. Hun er særdeles udtryksfuld, feminin, velrejst, pasnede, højstillet, harmonisk med en meget elastisk overlinje. Bevægelsen er taktfaste skridt, og så har hun jo en rigtig god mekanik i trav og galop, når vi ser hende under rytter. Der er en stor smidighed og frihed, aktion og bæring og op- og bakke tendens, og hoppen her er også meget let ridelig. Hun har fået 2 gange over den her testrytter, og nu også en velfortjent guldmedalje til lykke. Så går vi videre til katalog nummer 44. Måske kan vi trække lidt til siden med 32, hvis vi lige skal have taget et par billeder, så kan vi lige gøre det herovre til højre. Så gør vi plads til katalog nummer 44, Straight Horse Savannah. Hende har vi jo tidligere set. Det var jo hende med det højeste afgrundsresultat efter Blue Horse sagt med Don Sjøfro til morfar, ejer opdrættet af Straight Horses i Allerød. Og det er jo altså den ene af de 2 helsøstre, som vi har her. Den tidligere fik jo sølvmedalje. Og det er jo en hoppe, som giver et fantastisk billede, når vi ser hende under rytter, og hun udstråler international kapacitet. Det er en stor, velrejst, storrammet, harmonisk hoppe med flot sadeleje og rigtig god albufrihed, en smidig overlinje og et langt muskuløst kryds med nogle gode vinkler ned gennem bagparten. Og i tilgift har hun nogle stærke og velstillede lemmer, så holdbarheden burde være i orden. Og så har hoppen her et helt imponerende og kraftfuld gangers mekanik, med stor aktion, bæring og afskubber op og bakke tendens. Og testrytteren har været overhovedet begejstret for at sidde på hoppen her og spår hende jo en stor fremtid. Vedkommende har nemlig givet 9,5 for ridelighed og ikke mindre end 10 i kapacitet. Hjerteligt tillykke. Katalog nummer 45 følger efter, og igen her kan vi måske lige trække lidt til siden med 44, så fotograferne også kan få et billede med. Katalog nummer 45, som er på vej op til os her, det er Ågårdens Derby Celine, efter Blue Horse sagt med Don Romantic til morfar, ejet af Stuteri Ågården Vejle og opdrættet hos Brian Grønkjær Bak i Thisted. Hoppen her er jo lavet på sølvmedalje hoppen Derby Dallas, som jo også havde en 4-års hoppe med til Elite Scoot, nemlig katalog nummer 58. Det her det er jo en yderst komplet hest. Hun har det hele. Hun er højstillet og vellinjeret, pasnede og feminin med stor udstråling og en velfungerende overlinje. Der er et rigtig dejligt kønspræg på hoppen her, der også vender helt rigtigt i halsen. Også hun er udstyret med nogle stærke lemmer. Bevægelsen er taktfast, smidig og rummelig med god bagbindsmekanik og bæring, specielt i trav, og hun arbejder med god energi og god lyst og en dejlig op-ad-bakke tendens. Og der er selvfølgelig også guldmedalje til hoppen her, og jeg kan nævne, at der er jo også er ærespræmie fra Kusala hjerteligt tillykke og på vores totalpleje. En enkelt dressurhoppe mangler vi at præsentere. Det er katalog nummer 56. Det er en 5-årig hoppe. Nørrevangens Famous sidder hun efter Blue Horse Don Romantic med Fyrst Heinrich til morfar, ejet af Janni Rosenkjær Bolund Borgens Lyst og opdrættet hos Udtusen i Årslev. Og hoppen her hun er jo lavet på en elite hoppe, en fantastisk flot og smart model, der udstråler stor kapacitet. Hun er højstillet, pasnede og udtryksfuld med nogle meget vellinjerede kropspartier, og så har hun 3 særdeles smidige og rummelige gangarter med stor albufrihed og bæring. Det er en hoppe, som er yderst let ridelig og meget lydhør over for rytteren, går med stor gålyst, og hun deltog jo også i Unge i 2016, og der er altså også en guldmedalje på vej hjem til Fyn her. Hjerteligt tillykke. Inden vi skal i gang med at have udpeget årets bedste springhoppe og årets bedste dressurhoppe,